Prøv lige at holde osten, Jens. Prøv lige at holde osten. Alt for højt. Sådan der. Jeg skal lige have. Sådan. Stop. Jeg skal ost på film. Stop. Ja, der var ost. Ja, nu, mand! Film det, mand! Filmer den! Hej, mand. Rowdy Marker. Filmer nu, mand. Ej, hvor luksus. Rowdy Marker. Prøv lige at filme, mens han spiser. Au! Hey. Han er tog ind. Vi spiser den mad. Det er maden, vi skal filme ud. Han spiser maden, Nej, han spiser mad. Jeg kan ikke få osten op. Ej. Jamen, den ost, der ligger bagved. Spis osten bagved. Osten bagved! Det er strategisk. Strategisk. Det er lækkert. Det er meget klart. Det er sygt nice, mand. Hvor den der fucking 9 mm ikke, altså? Hvor er den? Vi skal ikke snakke om det mere. Filmer mine brødre. Ja. Det er virkelig godt. Hvad lavede? Ja, hvad fanden er det? Jeg ved ikke. Det smager godt. Og det bliver seriøst, det bliver en Oscar-film der. Ej, jeg tænker også på det. Hvad fanden er det for noget mad, du har lavet? Har du lavet pasta eller hvad? Det er jeg før. Hvad er sådan en her? Frøderen. Er det ikke frøden? Er det ikke sygt frøden? Det er sygt godt for den her. Du skal forklare smagen i din mund. Det er vådt. Det er lidt rødt. Nej, det er ikke menstruation. Men det er en tomat derimod. Det smager tomat. Hvad var det? Det var en tomat. Nå, for helvede! Jeg laver ost nederst. Det lukker lidt i køleskabet, Jens. Kan du tage nogle af de Oscar, vi har vundet, og tage nogle andre steder hen? Fylder lidt. Vi filmer lige osten. Emil. Vi skal have noget med pesto på. Jamen, sgu da ikke på den måde der, mand. Og sgu da slet ikke i røven, mand. Pesto i røven, hvad fanden skal der gøre? Hallo! Ej! Homies. Jeg nakker. Hallo, det her ikke. Det bliver noget fedt. Jamen, bare du har det fedt, Christoffer, så er det fint nok. Ej. Hallo, bare fordi man ligger ned, bliver man ikke trammet på. Den, der ligger ned, skal man træde på, har jeg altid været med at spørge. Giv mig den. Hallo, Jens! Du får bare stamperen lige i hovedet, bare hvis jeg brækker kæmpen på dig. Det skal være med. Brække kæmpen. Hallo. Med futteren. Hallo. I stedet for at sige, man er brækket. Der ligger noget, den skal man fucking elske, indtil de ikke fucking skal dø. Og du vælter det. Så tager vi lige lidt sammen, ikke? Jeg prøver fucking at komme op, mand!
Jeg prøver fucking at komme op herfra, mand. Er det mit problem, eller hvad? Nej, mand. Bare gå videre. Nej, men det bliver det, fordi du er helt væk. Hallo. Og der er totalt kaos på mig. Hallo, gå ind og nyd din fucking guld. Du skal bare skrive. Det er det. Yes, vi skal filme maden, mand. Vi skal fucking filme maden. Der skal mere ost på. Der er mere kaos. Der er fordi, jeg vil ikke med sådan en afskærm. Nej, det er sådan 0. Ryser i døren. 0. Ligesom være væk herfra i morgen kl. 12. Selvfølgelig skal vi ja, det står om en time. Nej, det er ikke på den måde. Nej, homie, hey. Jeg vil vise på det. Jeg er fandme glad for at have råd så mange fede i dag. Hvorfor? Fordi så drikker jeg ikke så meget. Det med andre mener jeg. Nej, prøv at se, det stopper. Nej, du bliver nødt til at stoppe om Jeg bliver nødt til at... Det der dokumentarprojekt, det bliver du bare nødt til at stoppe. Jeg skal filme, jeg skal have ost. Jeg skal filme, jeg skal have ost. Stop det. Jeg skal filme, jeg skal have ost. Kom og her. Prøv lige at holde osten, Jens. Prøv lige at holde osten. Alt for højt. Sådan der. Jeg skal lige her. Stop. Jeg skal skære ost på film. Stop. Ja, der var ost. Eller du spiser osten. Lad mig lige få lidt, mand. Hey, hvor er der ost?